Men Sten, du er kommet hele vejen over til København, fordi vi skal snakke noget om jobsøgning og være jobsøgende og ledig. Ja. Ja. Du har lige skrevet en ny bog. Ja, det har jeg. Ja. Eller det vil sige, at jeg har afleveret den til tryk, og den er ved at blive trykt i øjeblikket. Ja. Den hedder Skor jobbet til samtalen, og den handler simpelthen om, hvordan du som jobsøgende klarer den samtale så godt som du overhovedet kan. Ja. Og du har jo skrevet en anden bog. Mm-hmm. Som er ligesom at komme til jobsamtalen, og nu har du så lavet en fortsættelse. Ja, jeg skrev den, der hedder Hit med jobbet, ja. Som udkom for 4 år siden, og så i 17, der kom der så en anden udgave af den. Mm. Og den blev rigtig, rigtig godt modtaget. Ja. Og der så var rigtig mange mennesker, som sagde, har du ikke noget mere, har du ikke noget mere? Ja. Og da det så gik op for mig, hvor undskyld alle sammen dårlige mange mennesker er til at gå til jobsamtaler, og hvor meget de gerne vil have hjælp til det, så bestemte jeg mig for at skrive den her bog. Ja. Kan du ikke lige give de bedste råd, du har, til sådan, så vi lige får... Jo, det prøver vi på. De 3 allerbedste råd til dig som jobsøger, før du kommer til et samtale, det er, at du skal sørge for, at du er forberedt. Du skal lave research på virksomheden. Du skal lave research på dem, du skal til samtale med. Så du kender dem. Så du ved, hvor deres problemer er. Så kan du meget bedre ramme. Hvis ikke du ved noget, hvis du bare har læst stillingsopslaget og så lige kigger på deres hjemmeside, så kan du godt være blank. Og det kan være rigtig svært at ramme plet, ellers så skyder du lidt blinde. Det andet gode råd, det er, at du skal sørge for, at du gør et godt førstehåndsindtryk, for de ansatte er nogen, de godt kan lide. Og når du gør et godt førstehåndsindtryk, så bliver det også hængende, så vil de gerne have det bekræftet. Og når de bekræfter det gode indtryk eller det dårlige indtryk, så hænger det ved fra starten, og det bliver ved med, lige indtil du skriver under. Og det tredje gode råd, det er, at du skal bruge gode historier. Storytelling er en af de fedeste ting, man kan bruge i jobsamtalen. Hvis du kan finde gode historier, der er bygget op, så du siger, der er et problem. Hvad gjorde jeg? Og hvad var resultatet for arbejdsgiveren? Som viser, hvordan du arbejder, som viser, hvordan du er, og som understreger det ting, du siger, så står du rigtig, rigtig stærkt. Når du så siger, at man skal gøre et godt førstehåndtryk, så mener du, at man bare skal alligevel være sig selv, ikke? Man skal vel ikke gå til et eller andet teaterundervisning, eller være en helt anden, end man egentlig er? Nej. Det giver jo et dårligt resultat, når man så først... er blevet ansat, at man måske ikke passer sammen alligevel. Vi er enige om, at vi skal ikke spille skuespil. Nej. Og vi skal ikke bare gå ind og tilpasse os alt, for vi skal være os selv. Mm. Men det hænger også sammen med det her med, at du kan jo arbejde rigtig, rigtig meget med, hvordan er det, jeg fremstår? Mm. Hvordan er det, jeg virker på andre? Ja. For eksempel den her med at lave den der, når du hilser på folk, ikke? Nå, jeg hedder sådan... altså, det viser bare usikkerhed, ikke? Slatten eller måske den slatne hånd, øjnene ned i jorden, og så man mumler sit navn. Ja. Så er vi allerede der. Fuck, det også. Stort smil. Ja. Vis, at du anerkender den, du møder, og er glad for at møde den, du møder. Og fast håndtryk, og sig dit navn tydeligt. Ja. Så er du allerede på forhånd på vej. Ja. Jamen, det er jeg glad for, at du siger, Sten. Fordi det er også det, jeg prøver at få frem i mine video-CV'er. Eller profilvideoer, som jeg egentlig bedre kan lide at kalde dem. Mm. At folk skal være autentiske. Folk skal være sig selv. Så man ligesom, ud over alle de der professionelle kompetencer, skal man jo kunne se, hvem er folk, sådan at man kan se, okay, det er en, jeg matcher godt sammen med. Det er en, jeg vil kunne holde ud og arbejde sammen med. Det er noget af det, de virkelig, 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 virkelig går meget op i. Ja. At de skal kunne se dig for sig i en arbejdsprofessionel situation og social situation også. Ja, okay. Ja. Ja. Og lige præcis det der profilvideo er en skidegod idé. Mm. Og jeg har set nogle af dine, jeg synes, de er skidegode. men det, som, det som betyder noget der, det er, at arbejdsgiveren faktisk allerede på forhånd får lov til at møde dig, når de får din ansøgning. Mm. Fordi du medsender den der profilvideo, som hvis den er interessant, og hvis den er klippet godt, og hvis den ikke bare er en mand, der står foran mur og taler, men også med nogle klip og noget interesse i, at så kan de allerede der møde dig. Og hvis de godt kan lide dig der, så har du et forspring, når du kommer til samtale. Mm. Og forspring er en god plan. Det er en rigtig god plan, ja. Mm. Men jeg glæder mig også rigtig meget til at læse din bog. Jeg har selvfølgelig allerede læst det. Så tak fordi du kom forbi. Tusind tak, Katrine. Ja, okay. Hej. Hej.